Ja, du er dygtig, Daniel. Så prøv at gynge igen. Prøv at gynge. Ui, nej, det vil du ikke. Hvad toskan? Prøv at gå og gynge. Skal far hjælpe dig? Daniel, sæt op på gyngen her. Kom, op på gyngen. Daniel, du skal op på gyngen. Prøv at vise far, du kan hoppe op på gyngen. Prøv at gøre det ordentligt. Sådan, ja. Ui. Ja, det var sjovt. Hvad sker der? Hvad? Du var dygtig, så prøv at gynge. Oj, ja, sådan der, ja. Ej, du var dygtig, Daniel. Du er meget dygtig. Så igen, prøv at gynge. Ui. Hvor er det bare god, Daniel. Du er dygtig, ikke? Skal du gynge en sidste gang? Så prøv igen at slippe. Du er dygtig. Ja. Yeah. Så må du gerne slutte, hvis du vil lege med noget andet. Så, du behøver ikke lege med det mere, Daniel. Daniel? Du behøver ikke gynge mere, hvis du vil. Du behøver ikke mere. Skal du gynge mere så? Så kom. Så giv en tur til. Ui, hvor du kan. Du er dygtig. Du er meget dygtig. Ja. Sidste gang, så kom. Sidste gang. Sidste tur. Er du klar? 1, 2, 3. Gynge. Kom så, Daniel. Gynge. Så far hjælper. Er du klar? Far hjælper. Ui. Det kan du godt lide. Ja, det kan du godt lide, skat. Skal du op? Oj! Daniel? Oj! Oj! Sikkert du kan. Er du klar? Sådan der. Oj, hvor du var dygtig. Oj. Skal far ikke tage den? Giv den til far. Puha bad. Ja. Sådan. Sådan. Så kan du lege med løbehjul. Daniel, hvor er løbehjulet hen? Er det løbehjulet, der ligger derhen? Hvad? Skal far vise dig, hvor det er? Far, kom. Kom, Daniel. Så prøv at hoppe på løbehjulet. Hvad? Er det sjovt, skat? Er det et løbehjul? Daniel, prøv at se. Det er løbehjul. Kom. Kom. Jeg skal lige have Daniel op. Du kan lige holde det for ham. Nej. Nu er jeg lige ved at videofilme ham til Connie. Hun kommer i morgen. Så nej, prøv lige. Nej. Prøv lige at give det til Daniel. Prøv at give løbehjul til Daniel. Det er bare lige kort. Okay, her. Daniel, så prøv at hoppe op på det. Så prøv at hoppe op, Daniel. Kan du gøre det? Sådan der, ja. Du ved lige præcis, hvordan. Nej, prøv at se, nu står han med det. Kan du se det? Det hygger han sig med. Det kan være, at du kan vise ham, hvordan man gør det. Hvad? Kan du se, hvad Naja, hun gør? Hvor Daniel? Oj! Oj! Sikke du kan. Hva? Sikke du kan. Oj! Oj!
Wow! Så, Gynge, igen. Igen. Åh, du er dygtig. Er du klar? 1, 2, 3. Igen. Kom, Gynge, Daniel. Oj, hvor du kan. Du er meget dygtig, Daniel. Hvad? Skal du gå ind, Daniel? Er det koldt?